Jeg er blevet bedt om at lave en hårvideo, så det gør jeg. Det første produkt vi har, det er sådan en her, til når du skal krølle og kreppe dit hår eller glatte dit hår, for at beskytte dit hår mod varme, så det ikke bliver ødelagt. Det er Matas eget produkt, og du kan købe det i Matas, og det er faktisk rigtig godt. Jeg har det i lige nu, eller jeg prøvede det inden jeg krøller det, og det er rigtig godt. Skal jeg sige. Og så koster det 55. Det næste produkt, det er faktisk også til varme. Det er det samme, den er bare lidt større. Og så mener jeg, at den er lidt dyrere, men det er også fra Schwarzkopf, så det er også lidt dyrt. Jeg har købt den her i Matas, jeg købte den på tilbud. Den kostede 40 kroner, hvor den normalt koster 60. Så ja, den kan klare op til 220 grader. Den er også rigtig god. Og den er ikke sådan en, der lugter og sådan noget. Så den er rigtig god. Det næste produkt, det er den her. Det er en sololie til dit hår. Så altså for eksempel, hvis du sidder meget i solen, så beskytter det dit hår mod solen, så det ikke bliver totalt ødelagt. Jeg har brugt den rigtig meget, og den er rigtig god, fordi jeg godt kan lide at sidde i solen, og så er det rigtig godt for mit hår, og det er ikke så ødelagt. Og sådan. Jeg ved ikke, om I kan se det her, men jeg har faktisk brugt rigtig meget af den. Men det er fordi, jeg bruger den rigtig meget, fordi nu er det jo begyndt at blive varmt, og jeg sidder ude i solen, så det sådan er rigtig god. Og den kan jeg også købe i Matas. Og så er der den her, en Shine Mousse Texturizer. Den giver egentlig bare dit hår fylde og volumen. Jeg bruger den rigtig meget. Altså hvis du har langt hår, som jeg har, nu kan du ikke se det så godt, fordi jeg krøller det. Men det er faktisk rigtig godt. Så du skal bare bruge rigtig meget, eller ikke rigtig meget, men i hvert fald meget, når du har langt hår. Og det beskytter ikke dit hår, men det ødelægger i hvert fald ikke dit hår, skulle jeg mene. Den kan købes i Matas. Mener også, den kan købes i Body Shop. Jeg er ikke helt sikker. Det sidste produkt, det er den her Polyswing hårlak fra Schwarzkopf. Den er rigtig god i forhold til andre hårlak, hvor de lugter rigtig meget, og du propper rigtig meget i, fordi der kommer rigtig meget ud. Så den er rigtig god. Der kommer ikke så meget ud, men alligevel holder det ekstremt godt. Og den lugter ikke helt vildt, den dufter nærmest godt. Og ja, så nu kan jeg lige prøve igen og se, om den lugter godt, når det er sprøjt. Ja. Den dufter i hvert fald godt, og den kan du også købe i Matas. Jeg har også købt den her på tilbud. Jeg synes, jeg er meget på tilbud. Men det handler egentlig bare om at komme ned i rette tid. Og se i Matas. I deres reklame ting. Men det er rigtig godt. Og det er ekstra stærkt, står der. Hernede. Nu. Der står extra strong. Og så er der så 1, 2, 3, 4 og 5. Og den er så på 3'eren. Så den er vel okay stærk. Ja. Det var egentlig bare det, og jeg håber, I kunne bruge mine tips, og det har været rigtig hyggeligt at lave den her video til jer. Jeg håber, I kan bruge det til noget. Jeg håber, I vælger at følge det, så I kan styrke jeres hår, så det gør, at I skal så meget til frisøren, så det ikke bliver så hurtigt ødelagt, fordi normalt så får man sådan nogle spidser, hvilket altså ikke jeg har nu, fordi jeg bruger det der rigtig meget, så jeg skal faktisk ikke klippe så meget, og når jeg så skal klippes, så bliver der nok klippet sådan her af. Ja. Så. Ja.